50 medlemmer, hvilket gør Mustang Club Danmark til den største klub. Mustang Club Danmark er en landsdækkende klub. Det er en mærkeklub. En klub, hvor man betaler et årligt medlemsgebyr. Så får man i øvrigt et rigtig flot klubblad, de lige har sat på gaden. Og i det hele taget, så får man arrangementer hele året rundt sammen med venner og bekendte fra Mustang Club. Og så kører de blanderige køn i deres Mustanger. Og Mustanger, det er jo et meget vidt begreb. De første Mustanger i Danmark kom jo ind lige efter, at de var blevet bygget, altså omkring 64. De blev kaldt for 64,5'er. Så havde vi 65 Mustangerne, og det er de klassiske modeller, vi kender. Vi har 2 af, og selvfølgelig røde hernede, af de klassiske 64, 65, 66, også en gul har vi. Bagved holder der en blå af de samme årgange. Så skiftede Mustangerne en lille smule model, kom de op i 67, og for den sags skyld 68 modeller, 64 og 70 modeller har vi, 71 som Nemesis dernede, og den røde Cabriolet. Og så fortsætter vi ellers bare op i årgangene, og alle, der har en Mustang, er rigtig hjertelig velkommen i Mustang Club Danmark. Og som jeg lige siger, det er jo et vidt begreb, der findes jo mange modeller. Bare her har vi holdende en fra 65'er, en 68'er, en 66'er, 67'er, 65'er Mustang. Ingen tvivl om, at de små røde midt-60'er Mustanger var meget populære. Men selv i dag, moderne Mustanger bliver lavet i den klassiske stil, som vi ser lige der. Det er jo ren repro af de gamle Mustanger, hvilket gør det utroligt smukt med de Mustanger, fordi de kan finde ud af at lave reproer. En repro i dag, vi ser det hos Camaro, vi ser det hos Ganske og Charger, vi virkelig at lave reproer. Det er Mustang Club Danmark, der er noget, vi tager et rundtid fra jer, hver publikum, så kører alle på der ene side, der ligger foran sin fastmæk. Marketer ind her, og det er præcis, han har altid et eller andet skørt i gang, og jeg ved ikke, hvad det er. Men han vil i hvert fald demonstrere noget, at en Mustang kan andet end at se godt. Altså, Nemesis vil på en eller anden måde lave et eller andet, sætte ild i noget i håret, i bilen, i sig selv. Han vil i hvert fald bevise, at Mustanger kan andet end at se godt. Og det kan selvfølgelig. Mustang-serien var jo ekstrem. Vi startede jo i 60'erne med 6-cylinder, og langt hen ad vejen har vi jo bevæget os over 400-500 hestekræfter originalt i nogle af modellerne. Man hører også om navnene, formen og hvad ved jeg. Ja. Så er der altid, når vi er på trap rundt omkring, så er det ham, der holder på brænderpladerne. Det er jo sådan, at landet er jo fyldt med amerikanerpils trap. Går I ind på stand til de amerikanerpilshallet, der hedder MDA, så ligger der en trapkalender derinde, I kan tage med jer, og så kan I se på sommerens arrangementer. Og navnligt for i hvert fald sjællænderne skal I blive mærke i, hvad der foregår omkring uge 32, der er Danmark trap, som foregår. Godt ud, og specielt Nemesis, så skal vi ikke give ham en ordentlig hånd. Sådan, lad os give ham en hånd der i det hele taget. Lad os give Mustang Club en ordentlig hånd og sige rigtig mange gange tak, fordi I kiggede ind. Det er altid skønt, når en flok så smukke bil